programmeret ned i dag, det er alt for skarpt. Nå, nå. Det er lige sikkert, at vi er stødt i lys præcis. Ja. Ligesom, ja. Her, der har du siddet med vores GP-vogn. Det er lys, ja, det kan du bare have. Det er lys præcis. Det er lys præcis. Det er lys præcis. Det kan ødelægges. Ja, ja, det er ja, ja. Ødelægges. Nå, det var dumt, at vi skulle. Ej, men det kan holde så meget, altså. Ja, vi har skudt masser af ting, hvad sige... Jeg vil nok sige, at jeg synes, jeg har set sådan en før. Ja, det, kan, det synes jeg også, jeg har. Men de er ikke identiske, de to. Nej. Det kommer de ikke til at bruge. Ej, taget er det anderledes i hvert fald. Ja. Og så har den der røgklæder, det har de ikke. Nemlig. Men jeg fik det til en favorabel pris. Det er sgu godt. Jeg tænkte også, at den må komme til værelse. Hold det! Det er bare lige for, at den er så hård. Lige bestemt. Den, ja. Ja, det kan du ikke. De her brændstørrelser sidder lidt herinde. Det skal du lave for, at jeg laver det to rigtige. Så derfor har vi simpelthen lavet mig sådan, at skudte dem nede så lidt. Fordi de sidder så lavt på en løsningstang. Så sidder de ikke bare. Men de er ikke også, at de er så lavt, så det er nemt at få det.
Det der ved støvformen til din store body og din lance på. Så, ja. Så laver du først den her form. Nej, det du starter med at gøre. Det du skal starte med at gøre, det er, at du laver dig en master. Ja. Det vil sige, for eksempel... Hvis du vil køre længe, så sker det der. Det er noget, de er over, så du kommer til at klare med en stor klarpakke. Ja.